Først skal du sætte dig på gulvet med bøjet ben og hænderne bag ryggen. Derefter skal du rykke bagdelen frem og presse brystet op. Så vil du mærke et stræk på forsiden. Øvelsen strækker både bryst og overarme ud. Flet fingrene bag ryggen og læg dem op. Derefter træd et skridt frem, så du kan mærke et stræk på forsiden. Øvelsen strækker både bryst og overarm. Løft din arm og sæt underarmen lodret op ad væggen. Derefter skal du presse brystet frem, så du mærker et stræk over hele brystet. Derefter kan du prøve at strække armen, så du mærker et andet stræk, som også går hen over brystet. Du vil også mærke et stræk i overarmen. Du vil prøve at løfte armen højere op, så du får fat i den nederste del af brystmusklen også. Stå oprejst og læg den ene hånd om på ryggen. Derefter tag fat i albuen. Sørg for, at hånden ligger cirka midt på ryggen, så du får det bedst mulige stræk. Øvelsen vil strække bagsiden af skulderen. Sæt dig på knæ på gulvet og sæt armene frem foran kroppen og pres brystet ned mellem armene, så du mærker et stræk i ryggen. Hvis det ikke strækker, prøv at sætte armene længere frem, så du mærker et stræk ned ved skuldrene og ned ad ryggen. Først skal du lægge dig på alle fire i håndliggende. Derefter skal du samle skulderbladene, så de næsten rører hinanden. Derefter skub skulderbladene fra hinanden og samle igen. Sørg for, at øvelsen er langsom og kontrolleret. Hvis det bliver for hårdt, sæt knæene i gulvet og lav øvelsen på samme måde. Læg dig ned i håndliggende og sørg for, at hænderne er placeret lige under skuldrene. Derefter skal du løfte din ene arm op i vandret og ned igen. Spænd i maven for at holde kroppen stabil. Løft den anden arm op langsomt og kontrolleret. På den stillestående arm, altså den arm du står på, styrker den savtakkede brystmuskel eller vingemusklen. Og med den arm du løfter, styrker du musklerne mellem skulderbladene. Brug 2 håndvægte med en passende vægt. Stå let foroverbøjet og stræk armene frem. Træk albuerne tilbage, mens du holder samme kropsposition. Tænk på at samle skulderbladene, når du trækker tilbage. Øvelsen styrker mellem skulderbladene og ryggen. Brug 2 håndvægte med let vægt. Øvelsen består af 3 dele. Først skal du føre armene lige frem, op til vandret og ned igen. Langsomt og kontrolleret. Næste øvelse skal du løfte armene til siden, hvor du tænker på at pege lillefingeren op. Sidste øvelse ligner lidt den anden, men armene skal lidt længere bag ved kroppen. Grunden til, at der er 3 øvelser, er, at der er 3 muskler på siden af skulderen, og vi vil gerne ramme alle sammen. Først skal du lægge dig ned på maven. Sørg for, at dine hænder sidder rigtigt. De skal placeres lidt ud for skuldrene. Derefter pres dig op som i en armstrækning. Sørg for, at albuerne går ud til siden, når du laver armstrækningen. Øvelsen styrker brystet og bagsiden af overarmene. Læg dig ned på maven med armene strækt frem foran kroppen. Derefter samle hæle, samle skulderblade, løft armene, løft overkrop og før armene langsomt og kontrolleret bagud og frem igen.
Derefter sænk armene, mens du stadig holder skulderbladene samlet. Derefter slip skulderbladene og slap af. Det styrker ryggen, når du løfter overkrop, den øverste del af ryggen, når du samler skulderbladet, og bagsiden af skuldrene, når du løfter armene. Tag fat i den ene ende af elastikken med hånden, som er ind mod elastikken. Derefter gå ud, så elastikken bliver spændt. Sæt albuen i siden, og derefter roter hånden ind mod maven. Og ud igen. Øvelsen styrker forsiden af skulderen. Tag elastikken over i den anden hånd, som vender væk fra der, hvor elastikken er fastgjort. Hold hånden ind til maven og roter hånden væk fra kroppen. Øvelsen styrker bagsiden af skulderen. Tag fat i begge ender af elastikken. Derefter stå i strakt arm og træk enderne ned mod hoften, mens du tænker på at samle skulderbladene. Øvelsen styrker mellem skulderbladene og den øverste del af ryggen.